Maybe. Took you all your beta. Okay, nice. Yeah, Papiri, so... Yeah, vi... kører hen mod... Prøv lige at holde øje med den bil bag dig, han kommer hurtigt fra Essen. Har en aktiv 1080 på en A-klasse bil, der lige kører ind mod sydgående retning Los Angeles. De bliver lige bag dig. Kører nordgående retning. Yes, altså. Han venter. Han kører over mod, hvad hedder det, hvidvasken. T4. Han kører tilbage mod nordgående retning. Er mod en pit? Tillad, nej, det, ikke hvis I er ude på motorvejen. T4. Oh shit. Hvad? Skærm. Vi skærmer ham, vi skal op foran ham og ind bag ham. Han kører modsat enden af vejen. Han... Altid holde lidt afstand til ham, hvis han skulle vende om. Ja. Hvis du bliver lidt bag ham, så bliver jeg altså kørt foran ham. Okay. Vi kører stadig i en nordgående retning. Vi kører op mod Palito af. Omkring 350 km/t. Jeg kan se på den måde, han kører. Han måske vil vende om. Han vender om. Han tager sydgående retning. Igen. Han kører sydpå. Han drifter. Offroad. Skærm. Skærm ham. Vi er lige nu offroad. Jeg kan ikke lige sige lokationen præcist. Yes, han er væltet. Ud af bilen! Skud af fyret. Nej. Han blev kørt ned af en... Nej. Han er nødt til at runde jer på, om jeg holder chase på. Nej, for helvede. Godt ramt. Skal du høre, klokken den er 00.37. Du er sikker, at han har fået flugt fra politiet. Han sidder af kørsel. Kørsels mod færdselsretning. Et rødt lys. Alt hvad du gør og siger, kan og vil blive brugt imod den eventuelle retssag. Du har ikke pligt til at udtale dig, men det vil være klogt. Du har ret til en advokat. Kan du ikke finde en advokat, så er politiet ikke til råd for at skaffe en. Har du forstået dine rettigheder? Nej. Hvad for nogle af dine rettigheder har du ikke forstået? Ikke nogen. Jeg har forstået dem. Vil du have dem igen, eller hvad? Nej, det går nok. Okay. Jeg har forstået dem. Hold da kæft. Så er hun smuk i 60 sten, hva'? I skulle have set mig på parkour der. Jeg hoppede ned fra træet og landede på den anden side af hegnet. Skide godt. Du sender bare ind i din bil. Ja. Hvorfor skal jeg så? Nej, min bil. Den ligger bare der. For helvede. Jeg spændte lige selv på dig. Nej. Du har sgu lige bare slå mit hoved ind i fucking... Ja. Det må du sgu undskylde. Nu må jeg i hvert fald lige få selv på. Jeg kan ikke komme ud til jer, da der er en masse kommunesager, som jeg lige skal have fat i. Så vi venter bare her. Nej, bare kør til PD. Nej, vi kører bare til PD. Okay. Jeg kører foran dig. Det kan jeg også, se. Skal vi ikke køre K2? Jo, det er fint. Jo, bare køre K2, det er fint nok, det er okay. I må gerne køre hurtigt, men lad være med at smadre forbi, altså. Ja. Hvis jeg ser nogle indbyggere, som I ved hvad jeg mener, så kører lige så stille forbi dem. Og sænk farten, når jeg kommer ind til midtby. T4. Kører lige så stille forbi dem, er det ikke at køre mindre end 300 km/t? Jo, altså stadigvæk 100 cirka, ikke? Ja, når biler, jeg hørte ikke engang hvad du sagde. Nej, altså indbyggere, altså andre players, ikke? Ja, andre mennesker. Biler, det er lige meget, ikke? Der fik I mig sgu nok, hva'? Ja, vi kører 300 på motorvejen nu, når jeg skal jagte nogen. Ja, det gjorde vi sgu. Hold kæft. En smadret bil. Der er ikke så mange detaljer i den bil, synes jeg. Detaljer? Der er penge med detaljer. Nej, inden i bilen, du.
inde i bilen. Åh, der skulle også ligne med detaljer. Og derefter, drej til venstre. Nej, jeg skal ikke dreje til venstre, ja. Ja, det siger GPS'en da. GPS'en siger, hvis du skal dreje til venstre, så skal du også dreje til venstre. Jeg skal ikke dreje til venstre, jeg kender godt vejen. Og 500 meter, drej til højre. Nej, jeg skal stadig ikke til højre. Om 300 meter, drej til højre. Jeg skal stadig ikke dreje til højre. Drej til højre. Jeg skal stadig ikke dreje til højre. Nå, okay. Country roads, take me home to the place. Jeg holder hen ved porten. Min hals. Ja. I'm in West Virginia. Mother, mama, take me home. Country roads. Kan du ikke teksten, eller hvad? Det kan jeg godt. Jeg bare lige, føler bare ikke lige for at synge med. Lille Peter Edderkop kravlede op ad muren. Så kom. Hold da kæft. Jeg spænder lige senere. Nå. Du tror, du skal følge længere frem. Jeg tager den bil. Pas lige på hovedet en gang. Hvorfor? Fordi det er der. Må jeg godt tage min maske af? Ja, det må du gerne. Jeg vil faktisk gerne gå selv. Ja, det må du også gerne. Det er også, jeg skal bare sætte dig. Jeg kan ikke have min maske af, jeg vil gerne gå selv. Stop. Nej, skal bare have noget. Jamen, så tager du din maske af dernede. Der var åbenbart. Åbenbart? Hvorfor her? Er du okay? Ellers er vi nødt til at bære dig. Jamen, nej, jeg kan ikke. Okay, jeg skal den vej her. Hvad er herinde? Hvad? Hold da kæft. Donuts! Der er jeg så godt. Så går du ud af en fejl form til sådan. Ja, det skal nok. Udefra, yes. Jamen det er den her vej vist. Er det ikke? Ej, den anden vej. Bærer du ham? Ja. Ej, jeg snakker godt selv. Jeg lover. Og bare lad ham så. Jeg holder tese på ham. Nej, jeg lover. Er du sikker? Ja, jeg lover. Hvis du prøver at flygte igen, så får du ikke lov. Hvilken vej skal vi? Den vej! Herhen! Skal herhen! Yes. Skal jeg faktisk? Nå, sygt. Ind ad døren. Ej, faktisk er der den her herovre. Den ej. Første. Nå. Du skal ind den første. Nej, det sælger. Okay. Må jeg ikke være i den anden? Nej. Hvorfor? Helst gerne derind. Jamen, hvad er der herovre? Nej. Jeg vil gerne have den. Du skal ind den første. Nå, skal jeg det? Ja, det skal du. Eller sted. Okay, jeg skal nok rulle nu. Super, du. Hvis du bare lige tager plads derinde i stolen. Hold da kæft, der er kamera! Ja, du skal lige, ja, så. Okay, jeg skal lige stille nogle spørgsmål til den episode, der lige er sket. Jeg har spørgsmål. Jeg stiller spørgsmål nu. Burde jeg ikke være på den side herovre egentlig? Det burde du faktisk, jo. Ja, det tænkte jeg nok. Jamen, det er lidt nyt for mig, det her. Jamen, det var fordi, jeg tænkte, der er mikrofon lige der, så. Ja, men nu skal du høre her, hvad grund til, at du kører så hurtigt ud på motorvejen for først og fremmest? Hvad fanden sker der? Hold da kæft, det irriterer mig. Ikke koncentrere dig om det. Koncentrere dig om spørgsmålet. Det ved man jo aldrig. Altså, hvis du nu har tjekket min bil, ikke også, så... Det kunne vi ikke rigtigt, når den lå på hovedet, eller den var halvsmadret. Så må de jo vente om. Så meget vejer den altså heller ikke. En bil vejer en del. Ja, men det er jo den tungeste del ligger jo nede i bunden. Men vil du svare på spørgsmålet, hvorfor du kørte over det, eller? Nej. I kunne bare tjekke min bil. Okay, så det gider du ikke svare på. Jamen, er der så nogen grund til, at du stikker af fra os? Ja, hvis de nu har tjekket min bil, for helvede. Okay. Vi kan jo ikke rigtig, det er jo bare fordi, at du havde noget dårligt din bil, mistænker jeg. At du ikke gad. Ja, jeg har det sagt. Kører derfra. Nej, men når du siger, at vi skulle tjekke din, at du ikke vil have, at vi skulle tjekke din bil, så mistænker jeg lidt for, at du havde nogen lov i din bil. Ej, det er lidt ulækkert. Det var flot. Det synes jeg var flot. Der vil ikke rigtig mere have, end bare skal have sin bøde fængselsstof. Jeg vil gerne... Hvorfor han flygter? Jeg vil gerne lige spørge om noget. Det har jeg gjort, det er fordi, at han ikke... Jeg vil gerne lige spørge om noget. Ja.
Men jeg var for min håndjern af, det klør. Nej, ikke med den adfærd, du har lige har... Jamen, okay, men kan du så ikke klø? Det klør ret meget. Jeg vil ikke klø på dig. Jamen, det er nede i bollerne. Det klør ret meget. Det er en varm dag i dag. Nej, det gider jeg ikke. Nå, okay. Bare ikke følge med dig. Men... Ja? To sekunder. Hvis du står bærem, så tager ham foran. Hvis du bare følger med mig en gang. Jo, jeg prøver. Så skal vi bare ind i den forreste celle her. Ja, forreste, yes. Jamen det bestemmer jeg også. Åh, oh, hvad fanden, der var åben. Nå. Ej, jeg vil faktisk ikke være herinde. Jeg vil faktisk gerne ud igen. Nej. Nej. Nej, jeg vil gerne ud. Please. Jeg var klar til at stå forbi. Du skal lige hoppe. Nå, ja. Jeg vil hellere være herovre. Ja, det var godt. Jeg vil gerne lige have min hånd i en af, mens jeg står herinde, please. Ja. Hvis jeg kæs... Så er I så øde. Så lige den hånd i en af. Bød så tjekker lige en CD om, han har gjort anden kriminalitet. Nej, det synes jeg ikke, du skal. Prøv at spørge med kørekort og forsikring og alt det der. Ja, det kan man ikke. Det er jo, jeg lige må se et ID på dig. Farvel! Fanget er flogt! Ja, farvel! Nej, jeg kan ud! Nej! Hvordan er det, han kan åbne døren, når han ikke har lov til den? Put håndjern. Nej! Han skal ikke have lov til at gå uden håndjern. Jeg har en overspænd. Ja, du får ikke lov til at gå uden håndjern nu. Nej, jeg skal nok gå ind selv. Og så ind i døren. Jeg skal nok gå ind selv. Den er herovre. Okay, det er flok for piden, politiet gang 2. Til fod så i bil. Ja, yes, jamen det... Jeg har bare lige spørgsmål, hvordan er du har nøglerne til PD? Der er ikke. er det ikke den her vej? Stop, lige der. Hvorfor? Nej, det er nok ikke særlig. Jeg tænker nok ikke, det er en særlig god idé at gå herop, fordi der er det, man kalder sikkerhedszonen. Jeg går bare ind i fængsel, så... jeg var på vej for helvede! Ja, okay, jeg gider ikke mere med dig, du bliver bare lyst til. Jeg er på vej. Jeg gider ikke mere med dig. Det gider alle det rigtige steder. Når du ikke kan finde ud af herefter, så må du blive med den her med. Jeg har ikke lyst. Nej, det er godt, at du ikke har lyst. Ej, da! Men det er sgu da så troligt. Gange 4 nu. Altså, jeg ved, bliver kun højere og højere. Altså, er der overhovedet noget, du altså... Jeg forstår ikke, hvorfor du gør det. Farvel! Vi ses i morgen! Nej, jeg er om! Farvel! For evigt! Nej! Au! Hvad the fuck, hvordan kom ud? Jamen, du lukkede mig igen, fældet! Det gjorde jeg sgu da på min, eller så jeg... Så må du holde ham i mellemtiden. Med mig så jeg syner, mand. Okay, jeg... Så må du stå okay, og holde ham. Jeg er helt forvirret. Så må jeg holde dig, imens. Vi regner bøden ud. Nej, bare luk mig ind. Jeg skal nok stoppe nu. Jeg lover. Hvis du gør det her en gang til... Nej, ved du hvad? Jeg holder dig bare. Du kan ikke finde ud. Corona. Så i mellemtiden, så kan det være, at lige... det er heldigt, du har mask på. Ja, det regner. Så i mellemtiden, så vil jeg gerne lige se et... ID... Jeg tager min mask! Hej gutter! Ja, det er jo sjovt at se dit ansigt. Det var ikke så godt, Jonathan. Nej, det var bare en træning.